Fuck hele dag? Nej, hvad med det? Okay. For meget larm. Vi er inde i zonen. Ja, true. Og den næste zone er lille derovre. Men fuck, hvor kunne jeg godt have brugt noget ammo for dem. True that. Min næste bud, det er om det er dem. Skud! Ja, Sam. Og jeg aner ikke, hvor de er henne. Det der lille wooden fuck shack. Er det der, de er? Ja, der er en. Det er sniper. Okay. Hvis du kan undgå engage, så vil det være perfekt. Det er jeg ikke sikker på, hvad. Nej, det er det problemet. Jeg er ved Dashen. Vil du tage den og ram ham? Jeg ved ikke, jeg er ikke sikker på, hvor han er henne. Jeg kan ikke se ham. Og jeg ved ikke, hvor det der shit er henne. Lige der. Jeg har markeret det. Skal jeg prøve? Jeg fucking gør det. Tag en for holdet. Jeg tager en for holdet. Er han derinde? Det ved jeg ikke. Det håber jeg. Jeg ramte 2 kills. 2 kills. Nice! Fuck, hvor er det epic. Oh my fucking god. De underscore destroyed.